Og der var nok nogen, der skulle have været blevet hjemme i dag, var Bente? Det skal jeg nok selv vurdere, Lars. Det skal du ikke blande dig i. Det er også fordi, I interesserer på, at alle vinduer og døre står der åbne. Er jo iskoldt. Det er faktisk rigtig koldt. Det er jo vigtigt, at vi lufter ud, ikke? Det ved alle, ikke? Ej, du kunne altså godt lige nys ned i de der, men helt ærlig. Du skal holde afstand, tak. Kan jeg ikke lige få noget arbejdsro? Jeg prøver at koncentrere mig, ikke? Undskyld. Høns. Jeg lukker lige vinduet. Det var så godt. Tak. God idé.